Hvad er en brøk? En brøk det består af tæller, brøkstreg og nævner. Nævner, den fortæller, hvor mange stykker vi har i alt. Og tælleren, den fortæller, hvor mange stykker vi har reelt i alt. For eksempel hvis vi tager den her kage, og hvis vi så tager den i 2 dele, så skal vi tage 2 ned i nævner, for den viser, hvor mange stykker vi har i alt. Men hvis man så tager den anden del, så skal vi have en heroppe, fordi den viser nemlig, hvor mange stykker man har taget fra de 2 stykker. Men hvis man så skærer den op i 4 dele, så skal vi have 4 her. Fordi den viser nemlig, hvor mange stykker vi har. Hvis man så tager 1 stykke, så skal der 1 heroppe, fordi det viser stadig, hvor mange stykker vi har taget. Det er så 1/4. Hvis man så tager 2 af dem, så skal der være 2 hernede og 4 hernede. For der er 4 stykker, man har taget 2. Og 2/4, det er lige med 1/2.